smør i gryden eller olie, får masser af krydderurter og løg og hvidløg, og så kommer en muslinger i, og så er den helt fyldt med vand i bunden. Fordi, og så låg på. Ja. For ellers så udvander man bare den der smag der af det. Så jeg synes, det er langt bedre bare at bruge det vand, der er inde i muslingerne. Så det vil jeg råde jer til. Jeg har sat vin, fordi der skal nok være en eller anden, der siger, har vi noget vin? Og selvfølgelig har vi det. Så det står på komfuret. Ja. Så kan I gøre det, hvis I har lyst til det. Ja. Så dampede muslinger i jerngryden. Jomfruhummer, smør, hvidløg, urt, rasp og ost. Der tager vi jomfruhummeren, der ligger hernede. Halverer dem hele vejen igennem. Flader dem ud. Og jeg har sat sådan nogle her, for jeg tænker, at vi skal bruge rigtig mange plader og alt muligt andet. Så vi bruger bare alle sådan her til noget, der skal i ovnen. Det er sgu nemmere i dag, for ellers går det helt sindssygt. Ja. Og så passer det med, at der kan ligge måske 6 der nede i, og så laver vi bare 3 af dem per gruppe, og så skal vi have det ind i ovnen. Og de skal bare gratineres. Smør, hvidløg, urter, rest og ost. Ja. Osten er over i køleren, resten står op på bordet, og alt det andet er på jeres bord. Yes. Så kommer der østers. Der er 50 østers derovre, 2 østers til hver. Der er også 2 jomfruhummer til hver. Der laver I en eller anden vinaigret. Det synes jeg er fedt, når man laver det. At vi får pisket ind noget olie, noget eddike, lidt tabasco, noget der smager noget. Så smager østersen også bedre for dem, der synes, det er sådan lidt mærkeligt. Og så kan man komme løg, senap, eller hvad man nu ellers synes. Jeg synes bare, det er vigtigt, at vi snakker om det ved bordet, og vi prøver at lave ting. Jeg har sat sådan nogle skåle, få det rørt sammen, få det smagt på det, og fortalt om, hvordan smager tingene op mod hinanden. Det er sådan en god øvelse i alt det her. Så er der hummeren. Den skal koges. Den er hernede fra. Den er lige kommet ind her. Så den skal lige have et dyk i nakken, og så skal den i kogende vand, ikke også? Med masser af salt. Og så kan det være, at der er nogen, der siger, har vi laverbær? Ja, det har vi også. Der er også laverbær. Har vi krabbe? Ja, det har vi også. Det er også kommet af. Ja, har vi dild? Hvad siger du? Ja, det har vi også. Der er lige nogle hvide bærgrunde her. Det har vi også. Og det var sådan, jeg har gået rundt hele dagen. Hvad kunne I finde på at sige? For at jeg ikke skulle rende mig selv ihjel, fordi så kunne jeg hente 8.000 ting i løbet af aftenen. Ja. Så jeg har prøvet så godt jeg kunne at forudse alle jeres spørgsmål på bordet. Ja. Yes. Så det var hummeren, kaviaren og hotdoggen der. Hotdogsbrødet skal varmes. Og det er altså, det er, vi skærer oveni. For Guds skyld skærer oveni. Hvis I først får skåret her, så er vi lort. Så ser det bare åndssvagt ud. Ja, så I skærer oveni, så vi kan åbne op, og vi kan komme det der lækre hummer dernede i, og karse og kaviar på toppen, og så er der lige 3 bidder i, og så er den færdig. Det hele skal være små, lækre og enkle ting. Troldkrabben, den her, få det skåret op, få pillet kødet ud, få skåret 5 skiver brød ned i sådan en størrelse af en god stor 5 kroner, hvis det er. Forvent det i lækker smør over på panden. Det kan være, at vi skal tage lidt fløde, hvis vi har lyst til at koge det her ind, ligesom når I laver svampe. Det er der garanteret nogen af jer, der gør, når svampesæsonen er. Men så vi får lavet sådan en lækker hapser også med det her ovenpå. Ja. Derfor står der bare troldhapser. Smør, stegt. Black Tiger, det er jo den store reje, der var der. Få den flækket. Kun halen, så den sidder sammen i hovedet. Der er en til hver. Få den flækket, og så bare krydderier, altså smør det der ovenpå, og så skal den også bare ind i ovnen og stege. Og jeg kan ikke sådan sige, hvor lang tid det skal stege, for I kommer til at åbne ovnen 5.000 gange i dag også. Så de vil være 150 grader det meste af aftenen, så det bliver også mega fedt. Så det skal vi også prøve at styre af. Kammuslinger. Steg en kammusling, brandvarm pande, bare lige steg den let, så er den færdig. Så skal vi have blomkål i små buketter. Sådan nogle små buketter her, det der skal steges. Resten koger vi bare i lidt fløde. Det vi har kogt, de fløde skal koges ud og skal blendes i den eneste blender, jeg har derovre. Der bliver 5 gange kører vi den. Skal være sådan ligesom babymos, som I ved, lige lidt i bunden af det. Kammuslingen ovenpå, det her stik det på toppen. Og så den der lækre brændte smør med de der hasselnødder i. Lidt citronskal. Crouton, det var bare fordi der var et halvt brød til hver. Så der laver vi lige 5 andre rundskiver. Så håndpiller vi lige der rejer der. Vi tager den der lækre hvide, nye asparges, lige at få skrællet og få kogt. Og så får vi lavet en eller anden, det kan bare være sosverden, et eller andet, som bare lige skal ovenpå os, så der lige er noget. Det er mader på 2 bidder, vi snakker om, for ellers så bliver det, vi sidder ikke og spiser skorper og alt muligt. Altså vi laver det sådan lidt pænt og enkelt. Ja. Så duer det, tror jeg ikke. En sosverde, det var I med på. 1 dl æggeblom, 1 dl sukker, piskes helt hvidt, vende sammen med en halv liter pisket fløde. Let pisket, så let som overhovedet muligt. Det her vendes i ismaskinen, kører 2-3 minutter, 4 minutter, færdig. Ja. Op, og så er der en god bakke jordbær derinde, som bare lige skal ovenpå. Og jeg tænker ikke, at vi sætter bare isen ind i fryseren, og så laver vi det, når vi skal spise det. Så hovedmåltidet er alt det her, og så er der lige lidt hygge der til sidst. Hvad var det, du havde lavet de der jordbær? Det her er i råstof, nu kan jeg nemlig huske det. Råstof, ligesom man får,
lakrids shot i, så er det her bare sådan en karamel shot. Det har sådan en lækker karamel duft. Og det tænker jeg, det kunne måske være meget sjovt bare lige til jordbær. Det skal bare i, så tænker ismaskinen nemlig kværne de her rabarber. Jeg har kogt rabarberne i det der råstof der. Og så når det var koldt, så har jeg bare smidt jordbær ned oveni, og så er det stået og trukket i det. Så jeg tænker, når det bliver rørt i isen, så får vi den der lækre smag af rabarber og jordbær og vanilje ind i vaniljen. Altså ind i, hvad hedder det, flødisen. Yes. Er vi der, hvor vi er... Nu tænker vi, nu er vi tættere på, end vi var før. Men, ja. Og jeg ved godt, der bliver 1000 spørgsmål. Jeg har bare lige lyst til at prøve det af for at se. Og menuen er, altså, der er faktisk ikke mere end det, der står på bordet, vi skal bruge jo. Altså, så det er ikke sådan, fordi det er overvældet. Hvis I bare forholder... Der er masser af lyd. Det skal man jo bare i munden. En sort engel. Og alt maden, den er med. Så. Ups. Så er det det. Sådan. Alt har en forskel. Skål alle sammen. Skål. Det ser godt ud. Det gør I alle sammen. Folk, var du også med her? Sådan. Ja, det er altid godt.